Før jeg blev syg, jeg var et utroligt aktivt menneske. Jeg havde fuldtidsjob. Jeg var kommunalpolitiker. Jeg havde fritidsinteresser ved siden af. Jeg var blandt andet lysmand i en børneteater, hvor mine børn gik. Og så var jeg medlem af sådan forskellige bestyrelser. Goddag. Vi kan godt gå i gang med siden sidst. Så jeg havde en meget aktiv og travl tid. Signe, er du klar til at skrive? Det er sådan, jeg godt kan lide at leve mit liv. Men altså, så er kontrasten så også desto større, når man kommer ned og ikke kan nogen ting. Som 50-årig satte lungekræft en stopper for Vagn Jespersens aktive liv. Selvom han var holdt op med at ryge 6 år forinden, så var lungecanceren alligevel så fremskreden, at hans venstre lunge efter 3 kemobehandlinger måtte fjernes. Bagefter fulgte 30 strålebehandlinger for at fjerne de sidste spor af kræft. Nu var Vagn i princippet rask, men i løbet af behandlingerne havde han tabt 17 kilo af sin normalvægt. Jeg var totalt tappet for kræfter. Det var en meget anderledes krop, end den jeg var vant til. Det var ligesom at gå i en levende skelet. Sådan følte jeg lidt, at min krop var. Det var ikke helt min krop. Det var ikke sådan, som jeg gerne ville have det at være. Det kræver en overvindelse at komme i gang igen. Jeg var så langt nede, både fysisk og psykisk, at jeg havde brug for en spark, for noget hjælp til at kunne komme i gang igen. Men Vagn fik endnu et slag, da hans kone forlod ham kort efter han kom hjem fra sygehuset. Så det var så en ting, der gjorde, at det var endnu sværere at komme i gang igen. Jamen, jeg lå meget på sofaen og så fjernsyn, og så jeg følte, at jeg måtte gøre en eller anden ting for at komme i gang igen. Men jeg vidste ikke, hvordan. Det blev Vesterhavet, som gav Vagn hjælp og støtte gennem den svære tid. Det at gå en tur ved havet er en rigtig god medicin for ens syge. Det går ud ved siden af det store hav, så finder man ud af, at man er så uendelig lille. Og de problemer, man har, de kommer til at føles små og ubetydelige. Så det giver noget kræfter. Altså det er ligesom om, at naturen giver en kræfter tilbage igen. Bare ved at være ude i den. Før jeg blev syg, jeg var et utroligt aktivt menneske. Jeg havde fuldtidsjob. Jeg var kommunalpolitiker. Jeg havde fritidsinteresser ved siden af. Jeg var blandt andet lysmand i en børneteater, hvor mine børn gik. Og så var jeg medlem af sådan forskellige bestyrelser. Goddag. Vi kan godt gå i gang med siden sidst. Så jeg havde en meget aktiv og travl tid. Signe, er du klar til at skrive? Det er sådan, jeg godt kan lide at leve mit liv. Men altså, så er kontrasten så også desto større, når man kommer ned og ikke kan nogen ting. Som 50-årig satte lungekræft en stopper for Vagn Jespersens aktive liv. Selvom han var holdt op med at ryge 6 år forinden, så var lungecanceren alligevel så fremskreden, at hans venstre lunge efter 3 kemobehandlinger måtte fjernes. Bagefter fulgte 30 strålebehandlinger for at fjerne de sidste spor af kræft. Nu var Vagn i princippet rask, men i løbet af behandlingerne havde han tabt 17 kilo af sin normalvægt. Jeg var totalt tappet for kræfter. Det var en meget anderledes krop, end den jeg var vant til. Det var ligesom at gå i en levende skelet. Sådan følte jeg lidt, at min krop var. Det var ikke helt min krop. Det var ikke sådan, som jeg gerne ville have det at være. Det kræver en overvindelse at komme i gang igen. Jeg var så langt nede, både fysisk og psykisk,
at jeg havde brug for for en spark, for noget hjælp til at kunne komme i gang igen. Men Vagn fik endnu et slag, da hans kone forlod ham kort efter han kom hjem fra sygehuset. Så det var så en ting, der gjorde, at det var endnu sværere at komme i gang igen. Jamen, jeg lå meget på sofaen og så fjernsyn, og så jeg følte, at jeg måtte gøre en eller anden ting for at komme i gang igen. Men jeg vidste ikke, hvordan. Det blev Vesterhavet, som gav Vagn hjælp og støtte gennem den svære tid. Det at gå en tur ved havet er en rigtig god medicin for ens syge. Går ud ved siden af det store hav, så finder man ud af, at man er så uendelig lille. Og de problemer, man har, de kommer til at føles små og ubetydelige. Så det giver noget kræfter. Altså det er ligesom om, at naturen giver en kræfter tilbage igen, bare ved at være ude i den.